Du må gerne komme til at tegne. Nej, det skal ikke. Goddag og velkommen til Wine Factory, i dag med Rasmus Greis og Hipstermark. Urban Hipster. Urban Hipster, Mark Gerrantman Jøns. Og i dag skal vi smage noget vin, som Morten har været blind for os. Jeg lige skal gøre op fra denne karaffel. Hey! Til her Urban Hipster og undertegnet. Ja. Har du andet tilføjet, eller skal vi gøre med smagen? Ja, der har noget tilføjet. Ja. Her man kan se, Morten han har til at starte med været flink med os. Fordi jeg har givet sort glas. Ja, det er rigtigt. Vi er faktisk ret heldige her. Det her, der har vi allerede lidt at lege med, ikke? Altså, kaster vi os ud i vores lille... Jeg vil jo gerne pointere, at Wine Factory er jo Danmarks syvende bedste linsmager. Ja. Hvilket vil sige, at måske syvende bedste, ja, men der er vi stadig foran hold som Vesterbros Vinbar, eller hvad hedder den, Vinbaren på Vesterbros Torv. Yep. CBS Wine Hold 1. CBS Wine Hold 2. Kokkenes Vinhus. Ja, Kokkenes Vinhus. Ja, jeg ved det ikke, det er ikke Kokkenes. Nå, Kokkenes Vinhus. Kokkenes Vinhus, ja. Og ja, 23 hold i det hele. Nej, der var 30 hold i det hele, så vi er bedre end 23 af dem, ikke? Jo. Det er jo flot, ja. Så det synes jeg, det skal vi lige klare til at skulle med på. Det er sgu meget godt. Jeg er stolt af os, Mark. Ja. Nu skal vi så i gang med bilsmagen her. Jamen, Ja. Lys farve, det har prøvet at signalere før, der sad sådan her med den op i kameraet. Ja. Det er, man kan se det. Men skal vi prøve at tage 10 sekunder? Lys i farven. 10 sekunder. Hvor vi smager og dufter selv. Ja. Godt. Mm. Det er frem med farven, det er jo, når der er så lys farven her, så man begynder så at udelukke ting og åbne op for ting. Sådan ligesom diamanten, ikke? Hvad kan det være, hvad kan det ikke være? Så vi starter med at åbne op. Hvad kan det være? Det kan være Pinot Noir, det kan være Nebbiolo, det kan være Grenache. Mm. Det er åbenbart de tre ord, jeg tænker på, når jeg sætter den farve her. Ja. Så måske noget i Østrig og så videre, der også kan spille lidt, men umiddelbart så er det dem, jeg åbner op til, og så når jeg så smager på den, så er det så, jeg begynder at dufte til den og smager på den og lukke ned igen. Dufter vi til den, ikke? Altså, og der er nogle ting, som skaber nogle situationer. Der er noget fad på det her. Der er noget fad. Der er noget grønt i næsen også. Noget grønt i næsen, men noget fed frugt. Ja, fed frugt, jeg kan ikke have lige for mere. Du får mere, mere grønne, livlige frugt. Der har vi jo lige en forskel her, ikke? Fordi det, hvor jeg dufter lidt, jeg får lidt federe frugt, jeg får lidt tobak, æske, måske lidt cedertræ, ikke? En helt klart, jeg synes, den her virker til at få en god portion fad. Umiddelbart i duft, mest på Pinot Noir. Og der får vi den tilbage til min lille diamant der før, så er det, jeg åbner op her, og så siger jeg så i næsen her, jeg finder ikke violer. Nej. Og sådan et kirsebær, rose, florale noter, og jeg finder heller ikke den der kirsebærsten note, som man til dels godt, mest de florale, kan finde ind i violet. Ja. Kirsebærsten er lidt mere sangiovese, som du måske også godt kunne være på farven nogle gange. Ja. Men i gram italiensk vin, så får jeg til sådan lidt kirsebær over det. Så det vil jeg udelukke. Mm. Så grenagen, der synes jeg simpelthen, der er for meget lækkerhed og frugthed over det her, i forhold til at finde en grenage. Præcis. Så er jeg også på... Ja, og let frugt, ikke? Altså den frugt, der er, den er de flere, hvis du har brugt ordet. Og det får du ikke grenage. Og så får jeg en grøntsagsnote, som du selvfølgelig godt kan finde i grenage, men omvendt så synes jeg mere helheden af næsen, både med de her livlige bær og grøntsagsnoten, siger Pinot Noir til mig. Ja. Så nu begynder vi at lukke ind igen. Nu er vi så lukket ind på Pinot Noir som drue. Og så er vi så kan begynde at sige, jamen Pinot Noir. Skal vi åbne op igen nu? Leger vi med den? Er det den? Jamen, hvor kommer den så fra i verden? Hvilken morgen er det? Hvilken kvalitetsniveau er det på? Der må man så sige her, jamen, det her får jeg får noget fad. Okay, der kan være alle steder. Der er vi måske en moderne procent i Bourgogne. Er vi i Bourgogne, så er vi oppe nordpå i Bourgogne.
Hvad med frugten? Jamen, jeg synes, frugten er der. Jeg synes, den har en relativt stor bog. Men omvendt, jeg kan godt genkende de grønne noter, som Rasmus kommer med. Der er noget struktur, der er noget kølighed i det, ikke mindst. Kølighed selvfølgelig, det kan der være mange steder. Men når det er på den her form, som det er her, og især med de grønne noter, så tænker jeg, altså, vi er i Bourgogne, som er noget, der er lidt en hårdere vej dernede, end det er andre steder. Prøv dem op, inden vi laver konklusionen igen, så åbner vi op igen med Pinot Noir, så vil jeg sige, Bourgogne er i spil, Tyskland er i spil, Østrig er i spil, Oregon er i spil, måske Sydafrika og New Zealand. Ja. Så vil jeg lukke alle de oversøske væk rimelig hurtigt, fordi jeg synes, den er for grøn, så er vi oversøsk, og den er for raffineret. Ikke at de oversøsk kan være raffineret, men der er bare et eller andet europæisk over det. Mm. Smagen. Den er jordet note. Ja. Og så er vi nede på, for mig, der er vi nede på Tyskland. Kvalitets tysk. Det er høj kvalitet, det her. Kvalitets på Gonne, eller høj kvalitets østrisk. Ja. Umiddelbart så hælder jeg også til at skære tysktalende væk. Ja, jeg var lidt hurtig der, for jeg overvejede ikke de tyske der. Og hvis jeg siger tysk og østrig, så er to ting, jeg virkelig ser der. Det er jordet noter. Det er endnu mere udtalt, end det er i Bourgogne. Men jo, det skal nok også skæres væk, fordi jeg synes ikke, de er så udtalt. Der er ikke den der sådan lidt mærkelig gruppe. Ja, men skal jeg østrig det ikke i hvert fald? Absolut. Kvalitet tysk kunne det godt være, men så synes jeg også bare, at man er godt... Jeg synes, den frugt, der er her, smager af, vi er længere sydpå. Altså, i forhold til Tyskland, ja, sådan... Man kan, ja, jeg er jo på Gonja, så vi er lige... Det er lidt længere sydpå. Der er lidt mere. Og synes jeg bare, at det smager mindre jord, end tysk vil gøre. Som du også selv nævner, det jord udtryk, det er, ikke? Men vi havde en, som har været her på bloggen også... Jeg har blunde, eller...? Nej, noget... Den ude og... Okay, ja. Og Dansk Bandanko. Du ved da ikke, cachaça? Cachaça, ikke? Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Noget tysk. Noget tysk, som bare havde fået så tons og meget fad, som havde så super meget frugt, som var så varmt. Synes du, der er så meget frugt i det? Nej, eller er så meget fad i det her? Min pointe er bare, at Tyskland kan være sådan... Helt det kan være... Snydt sindssygt mange gange af Tyskland og Bourgogne. Ja. Men jeg har holdt fast i Bourgogne, det her. Jeg tror, vi er i Bourgogne. Det tror jeg også, vi er. Så er det så, vi skal gå ned og sige, så er vi i Bourgogne, men fint nok, det var ikke godt nok. Vi skal til at finde ud af, er vi i Louis, eller er vi i Bourgogne? Louis, det er sydpå i Bourgogne. Bourgogne, det er nordbourgogne. Kan jeg... Lige om Bourgogne er syd. Det er spørgsmål, sorry. Yes. Bourgogne er syd, Louis er nord. Det, der adskiller dem, det er, at du typisk har lidt tungere frugt op i nord, op i Louis. Mens i Bourgogne er syd, Bourgogne by, og som ligger selvfølgelig, har du en mere floral note, du har lidt mere læskende frugt. Og hvis vi tager de ting i mente og vender tilbage på, hvad vi har her, jamen, så har vi har lidt tungere ting. Ikke? Mm-hmm. Vi har lidt mere power på. Vi har ikke, jeg sidder ikke og føler, at det her det er bare noget lappe. Det er ikke de florale note, det er ikke dem. Det er jo derfor blandt andet, at vi skærer Nebbiolo væk så hurtigt, som vi gør. Det er, fordi vi ikke har de florale ting. Og der vil jeg så sige, så skal vi det væk. Det er Nui. Så du i Nui? Ja. Skal vi tættere ind på, skal vi have en, altså... Hvis man nu var rigtig dygtig, så begyndte man så at sidde og gætte på, hvorhen i Nui er vi. Så er vi i Chambon-Nui, er vi i Chambon-Town, er vi i Nui Chambon-Jors? Er vi egentlig store? Er vi i Chambon, er vi i Chambon, eller er vi i Bourgogne? Eller er vi egentlig mindre? Altså... Nu er det jo sådan, så, og der vil jeg jo så her på kameraet vil gerne forsvare mig selv og sige, mens at de tre andre i bloggen har nørdet Bourgogne og rejst rundt i Bourgogne og drukket utallige mængder Bourgogne, så har jeg drukket lige så mange mængder alkohol. Dog har jeg drukket det i Skol, Brahma og Cachaça. Så det der med at Bourgogne, der er jeg sgu ikke så skarp som de andre af bloggen. Det vil jeg gerne overgive mig her og sige, Bourgogne-eksperterne, de sidder omkring mig. Hvordan er kvaliteten? Og der ligger jeg præst med Mark nu. Er vi bedre end Louis, eller er vi, altså... Præcis, vi er, morgenen spørger, hvor, hvilket kvalitetsniveau er vi på her? Ja, det kan vi også med. Vi lader os primære, præcis.
og våren. Jeg vil sige, hvis vi er i de store byer, så tænker vi også typisk højere kvalitet. Det gør jeg i hvert fald. Mm. Og jeg er rigtig meget tvivl. Jeg tænker forholdsvis højere kvalitet på det her. Ja, for det smager sådan godt, men jeg synes bare, der er en note, som der måske lige... Et eller andet, der er skrevet. Den kommer ikke... Det er en smule af spål. Okay, naturvin. Ej, jeg hader naturvin normalt, men det gør det faktisk. Han svogler også. Men jeg vil sige, en større region, større kommune, større, altså i kvalitetsmæssigt. Ja, hvis han holder vågen, eller... Det tror jeg, hvis vi er det. Lad os sige, vi er i det, i en højkvalitetskommune, så er vi så i en lidt længere nede af rangstigen. Jeg tror bare, det er en kommune i. Det lyder rimelig nok, synes jeg. Og jeg tænker... overgangsmæssigt med her, at det er i en 10'er. Fordi 10'eren har i hvert fald, hvad jeg synes, en tendens til at være lidt mere lukket, til at være en smule mere mindre opulent end en 9'erne for eksempel. Omvendt så synes jeg 11, 12 og 13. Der er ikke meget 13 endnu, er det? 11 og 12 i hvert fald er meget mere... Spot om i forhold til, den der florale note selv op for nu i spiller bare, ikke? Altså, du kan sidde med den duft meget længe, hvor den begynder at lukke ned i 10'erne, så måske vi kommer igen om en håndfuld år eller sådan noget. Derfor, så tænker jeg 10 på det. Så du tænker 10, og hvad siger du med kommunen, vil jeg sige? Pas? Pas, Louis St. George, Chapin Sampertam. Louis St. George, eller til. Men ingen... belæg for min påstand. Det er jo egentlig små, sådan. Ja, så er det rigtigt. Så jeg hopper på Chauvin Chambertin. Chauvin Chambertin. 10. Hvad er det så, Morten? Nå, hvad er det? Ja, det er jo egentlig, vi har en, det er jo egentlig min gamle kæde dækker. Det er jo Rion, vi sidder og drikker. Men altså, Mark, alt det, du siger, det er jo, altså, det er hvad for en finaleplads værdigt. Det er selvfølgelig på Grønne. Og denne region har masser af fad, skal der lige påvejes. Ja, klar. Hvor bor man ind? Men det er Village. En af de store. Der var du. Du kan lade mig det kan man få op i. Og så er det 11. Men det giver ikke et point. Altså flaske ind og vise til vores seer her. Og sige, man kan sige, at den Rion ligger der jo rigtig, rigtig mange afsnit med. Hvis du søger på det på Wine Factory, så kan du komme ind og se utallige afsnit med Tobias og Morten Berner Jørgensen sidde og smage Rion. Jeg ved jo også, med nogle af dem. Ja, men hvis man kan sige det sådan med Morten, ikke? Hvis man nu kældergættede en lille smule, så er det jo ret binært, hvad han kommer med. Enten hvis det er rødt, så er det Daniel Rion. Hvis det er boblende, så er det Alexander Panet. Men der synes jeg også bare, det er vigtigt, at vi ikke skal kældergætte, fordi vi skal nemlig være skarpe på vores blindsmagningsevner. Så næste år, det er blindsmagning 2016, Wine Factory finalen, vil jeg bare sige. Ja. Det er jeg tror. Så lad os takke af for den gang. Skal vi give pointer? Jeg synes, vi skal give pointer. Jeg synes, det skulle vi så have gjort for forhånd. Men jeg synes, han var ved at sparke det andet år før, så der vil jeg prøve at lave et perspektiv ind til nogle af de andre. Jeg synes ikke, det er lige så godt, som det plejer at være. Jeg synes, jeg laver bedre ting. Men det her ikke... det er ikke så billigt igen. Det er Village. Nej, det er altså 440, tror jeg. Det er heller ikke, altså... Nej, det er ikke så top ting, heller. Jeg synes, det er godt. Pointet, så ligger jeg en... Hvor stor er point? 91, ja. 91, og jeg vil sige 400 og en chat. 400 meget. 440 kroner. Der vil jeg, altså igen... Som jeg har sagt flere gange på Weinværksøg, når vi er op over 300 kroner, er det svært at sige, godt køb neutralt og køb ikke, fordi jeg synes, det er meget mere personligt, smag personligt holdende stille af. Så vi lægger ikke nogen på anbefalingen, neutralt, så give en. Vi skal give en neutral, ja, jeg ikke, fordi det er virkelig, på grund af, at jeg er bare dyr. Præcis. Men kan vi sidde og retfærdiggøre det, når vi ved, at lave skolen og sted i verden? Så, lad os tilbage på det. Spændende. Så rigtig spændende. Tak, kom. Det var så lidt. Yeah.